Hej sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu, som altid må gerne efter et like, og hvis vi kan nå de 200 likes, så bliver jeg super, super glad. I dag skal jeg svare på et spørgsmål fra en, der hedder Vivas.dk, der spørger, om jeg er hunde- eller kattemenneske. Og lad os svare på det. Jeg er nok mest hundemenneske, fordi jeg er vokset op med hunde og sådan noget, men vi har faktisk sådan en kat, der bor herude, hvor jeg bor, som er sådan næsten blevet en fælles kat, selvom det er underboens. Og den synes jeg faktisk er lidt sød, det vil jeg gerne indrømme. Hov, der har vi den sidste. Vi er ved at finde dem her, fordi de gnaver på noget ledning, og det skal vi altså bruge. Åh, der er den. Åh, det ser ud som om, den har fået sig selv bundet sig godt ind i den der ledning, og den ikke kan bevæge sig. Hold dig lige stille et stykke tid, så skal jeg nok få dig ud derfra. Jolt. Hey, intet problem. Bare hold dig væk fra problemer fra nu af. Var det den sidste? Og vi spørger lige om Fine Park. Åh, maden ret der er ikke så meget mad her. Nå, så torden var virkelig godt. Og Bonnery er fanget. Og alt, hvad du tænker på, det er mad. Ja, det ser ud som, Heliolisk har rimelig meget arbejde at se til. Ja, vi har jo fanget alle sammen. Men hvad? Var der flere? Jolt. Din body er sikkert smuttet hen et sted, hvor den ikke kan blive regnet på. Gid om den er under noget. Ja, okay. Yes. Den der hjelm, som jeg har talt om i sidste afsnit. Jeg tror, vi har en Pokémon, der gemmer sig der. Hvad laver jeg hjelmen der? Nej, hvad? Gemmer sig under noget. Nå, den taler om den der. Har vi alle sammen? Havde vi alle sammen? Hvad siger du? Nå. What's wrong? How come you're looking at me like that? Get off of me, Joltik! You're not getting any electricity out of me! Åh, det er meget grineren. Hey, hvordan kom du derhen? Kom væk fra mig. Hey, du har en del af det elektriske board. Kan vi ikke få det? Jolt. Hvad? Tyv? Hvem er det, der snakker? Kan du ikke få tivolihjulet til at bevæge sig? Vi kan ikke få tivolihjulet til at bevæge sig uden den del, du har. Den gav den til os. Det ser ud som om, den ikke vil give os problemer egentlig. Så har vi alle delene. Super. Jolt. Okay. Det gider vi ikke sådan. Det var bare noget hygge noget. Vi spørger lige. Yes, det går vi ud af. Vi har vores fire dele. Og forhåbentlig ved at samle dem, kan vi få den til at bevæge sig igen. Eller det her forlystelsen til at bevæge sig igen. Lad os give det et forsøg. Lad os gå ind i kontrolrummet. Okay, lad os fikse den her ting. Okay, vi skal sikkert bruge den her. Now, let's connect the wire so that Heliolisk can send a current to the Ferris wheel. Okay, min kære Watson. Lad os se, hvad vi skal gøre her. Så vi skal have... Jamen, vi gætter på, at vi skal have den røde ned til den røde, og den blå ned til den blå. Okay, den blå kører, ikke? Så den er vi rimelig sikre på. Den skal være der, og den skal være der. Og den skal være der. Nej, hvad? Nej, det skal den jo så ikke. Men det er bare det. Det ser rigtigt ud. Perfekt, så er der strøm. Yes! Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. So that should move the Ferris wheel. Now, let's go rescue Bonnery. Bonnery? Det er sådan, man siger det. Bonnery. Godt, jeg havde de der Pokémon-navn. Heliolisk, we're counting on you. Helio! Jeg kan virkelig godt lide, at man kan se, hvor store Pokémon er i forhold til en anden i deres spil. It's moving. All right, it worked. Yeah. Og så stopper den. Why did it stop? It looks like it's completely fried. Yeah. What should we do, Pikachu? Bonnery is still. We gotta figure out how to get up there. We could use the cannon and Loudred. All we need is some kind of ammo. Oh, a bolt of brilliance. Pikachu skulle flyve. What do you think you're doing? That's my line. You have a good idea? Yes, hear me out. Jeg tror alligevel, han skal... Ja. Seriously? Shooting me out of a cannon is what you call a brilliant idea? You look good. That's not the point. How in the world did I let him talk me into this? All right, are you ready? Tim, adjust the angle. Loudred, shout as loud as you can at my signal. Loud! Jeg vidste, hvor fedt. Okay. Lad os se, om vi kan klare at trykke på knapperne. Up, up,
farther. No, too far. Yes, yes, that's good. Okay, jeg ramte med det samme. You gotta be kidding me. Pikachu! Yeah, I'm safe. Don't worry. Ja, godt, Pikachu. Åh, det griner han, det her. Well, that was fun. Veneri, are you all right? Danny? Fluffy and Floofy. Danny? Danny? Good. Now, climb onto my back and hold on tightly. Danny? Yo, Tim, here we go. You, just get ready to catch. Good catch. I knew I could count on you, Tim. Well, me that much. Fedt. Hov, hvad var det? Hvad var det? It's a locket. Hey, that's my mom. Your mother? Then, this must be you. Yeah, that was taken when I was a kid. But why did Bonieri have this? Mommy? Okay, det var ham som barn og hans mor. Det er Harrys. Bonieri. Du skal ikke tænke på det, men det vigtige er faktisk, at vi lige spørger dig om et par ting. Ja, hvorfor havde du min fars skrin med dig, eller locket, hvad man kalder det. Hvordan fik du fat i den? Barn. Nå, så personen, som var med Pikachu, gav den til dig. Nå, der er ikke nogen tvivl om det, så det her, det er Harrys billedting. Okay, Harry er den her guds far. Han er forsvundet, og vi prøver at finde ham. Barn. Og du har et godt øje. Jeg har den Pikachu, som han var med. Skal jeg tage den der? Tusind tak. Jeg skal nok sørge for, at Harry får den tilbage. Spørg om Harry. Er der noget, du kan huske? Børn. Så mig og Harry kom her et lille stykke tid siden, var, og så spurgte jeg om uheldet, var. Børn. Og så blev du angrebet af en anden person, som var her med en Skorupi. Skorupi? En anden person med en Skorupi. Og så, hvad skete der så? Børn. Du kæmpede mod Skorupi, mens Harry var sikker på, at Bonnery kom væk. Åbenbart. Okay, Bon. Jeg ser, så Harry gav Bonnery det der låseting, før han hjalp hende med at flygte. Og indtil da, så har Harry og jeg ikke kommet tilbage for at få det. Og så er Harry og jeg, så, og derefter så smuttede Harry og jeg imod hovedområdet længere nede. Og det var der, hvor hun sidst så os indtil i dag, far. Personen, som angrebet Harry. Der er en, der angrebet Harry. Hvordan var den her person, der angreb Harry? Børnen. Det ser ikke ud som, den ved så meget. Måske er den her person efterlod den her person området for at løbe efter mig, Harry. Og så var det det. Børnen. Og så var du også bekymret for Harry. Og jeg værdsætter, at du tænkte på os, men bare rolig. Jeg er sikker på, at han har det godt lige meget, hvor han er. Det er alligevel Tims far, når alt kommer til alt. Charizard. Ja, det er ligesom du tror, Charizard er uskyldig. Han var tvunget ind i en masse vrede på grund af et kemikalie. Bonden. Bare rolig. Vi skal nok løse så gået, når Charizard vil komme tilbage. Sikkert, som han. Sikkert igen. We have a lot of new info. I'd call this a worthwhile trip. Okay. Vi fik det her locket. Så min far kom her for at undersøge sagen, når alt kom til alt. Ja, og han blev angrebet af en eller anden, som havde en Skorupi. Og det må være der, hvor han kom ud for det her uheld. Han prøvede at flygte med hans bil, men så blev han jagtet ind i en fælde og kom til at køre ud over en klippe. Ikke præcis. Den, der er skyld i det her, kommer til at betale for det. Okay, lad os komme ned til bunds af den her sag og finde ud af, hvad det her business er, og så fange den skyldige. Jeg ved, at vi to kan gøre det. Vi burde smutte hjem for i dag dog. Lad os komme tilbage til bilen. Hvad siger du? Okay. Og ved du noget? Jeg er glad for, at den er glad for. At den er ips. Ved han noget om Harry? Du så to mennesker, som prøvede med at
Okay, han så to mennesker, som prøvede at gøre et eller andet ved det her, den her forlystelse. Du ser, du blev bange og løb. Du så ikke så meget. Du behøver ikke at være bange. Jeg er ked af det. Okay, så der har været en eller anden kamp her. Mellem Harry og en eller anden gut, der har en speciel Pokémon. Og det gik hårdt for sig. Og så flygtede Harry fra stedet og sammen med Pikachu. Og så kørte han ud over den her klippe der. Okay, så ved vi det. Giv videre om det der Locket. Nu gætter jeg Locket. Jeg ved stenem ikke, hvad man skal kalde det. Kan vi sige noget til Kazam? Tusind tak, Kazam. Vi skal nok finde ham. Bare rolig. Okay. Kan vi sige noget? Vi ved ikke, hvem der fik Charizard til at gå berserk. Men vi skal nok finde ud af, hvad der skete. Vi skal nok få skurken fanget. Kazam, du behøver ikke at takke os. Vi har vores egen grunde til at undersøge den her sag. Giv videre, hvor langt min far kom i den her undersøgelse. Ja. Giv videre, om der er et eller andet gemt i den der ting, vi har fundet. Jeg er helt rystet, helt kold ind til mine ben. Vi burde hellere komme tilbage. Yes. Lad os smutte videre. Hvad sker der nu? It seems Pikachu has indeed lost his memory. But he nonetheless appears to be keeping his promise to me. Okay, Mewtwo og Pikachu har lovet et eller andet. Vi besøgte Mr. Bakers sted for at hjælpe med vores undersøgelse. Okay. Well, one thing we know for sure is the locket belongs to Harry. So Harry must have been investigating the accident at Fine Park. Yeah. Maybe my dad saw a connection between the accident and these Pokemon cases. The accident happened over a year ago. Do we know if R was in use back then, Holiday? I suppose it could have been. So maybe the Pokemon went berserk? Because someone gave them R? Could that really be a possibility? We'll check it out tomorrow. We're going to GNN to see the footage. All right. I'll look into the case again, once I get back to the station. Great. Thank you. You'll have to be very careful, Tim. Fine Park is very close to where Harry had his accident, remember? I will, sir. We'll be sure to watch our backs. And hopefully that video will shed some light on who's responsible. Okay, så nu skal vi til GNN og se de der optagelser, som vi snakker om. Jeg var ved at blive bekymret for dig. Godt, I nåede tilbage. Og jeg er ked af, at du skal bekymre dig så meget. Jeg havde ikke regnet med, at R ville blive involveret her. Hvor meget vidste Harry egentlig? Så langt som vi har opdaget, så er der spor af R i min fars filer. Og han har fundet et billede af et reagensglas med R i. Jeg ser, så skurken er et eller andet sted. Også meget, meget stille over, eller meget forpasselig. At finde spor er ikke nemt. Det er lige meget. Vi skal nok finde ud af, hvad der sker her. Hvad foregår her. DNA er en meget, meget populær tv-station de her dage. Jeg havde ikke tænkt mig at tage afsted for et år siden. Det er kommet... Ja, tv-stationen blev populær igen. Okay. Okay. Det handler bare om det der. Det er ikke så fint. Hvad med ham her, gutten? Siger han noget? Yes. Jeg tænkte nok, at der var et eller andet med de her Pokémon-relaterede problemer. Men vi bliver nødt til at finde ud af, hvad der skete for et år siden. Jeg ved det. Det er måske et godt sted at starte med det der skete for et år siden, for at finde ud af, hvad der skete her. Hvis vi virkelig er problemet bag alle de her Pokémoner, der går berserk, så mener jeg, at politiets undersøgelser har fokuseret på de forkerte ting hele tiden. Hvorfor var alle de her problemer med Pokémoner markeret som tilfælde indtil nu? Det ser ud som, at Pokémon... hver gang vi tjekkede Pokémon'erne, så blev voldsomme, så kunne vi ikke finde ud af, at der var noget unormalt ved dem. Og så skurken har brugt det her til deres fordel, og så har de gjort, som de vil. Ermo åbenbart ikke efterlade nogen spor efter det, når det blev brugt. Ja, substansen er et mareridt for alle, som prøver at lave en undersøgelse. Det er måske ikke grunden til alle de her Pokémons problemer. Nå, lad os smutte videre. Det griner nok, det her. Hvad så, Amanda? What's up? Det må have været en rimelig hård undersøgelse i al den regn. Er det okay? Ja, jeg er lidt udmattet. Mest tak været Tim. Jeg troede, at det var et eller andet uheld. Jeg havde aldrig troet, at R havde været involveret. Hvem kunne gøre sådan en ting? Det ser ud som om, at det er det, der laver alle problemerne. Og får Pokémon'erne til at gå amok. Vi kan ikke lade dem komme væk af sted med det. Hvis du har brug for noget hjælp fra mig, så spørg mig. Ja, okay.
De snakker også bare GNN. Lad os komme videre til GNN. Og vi tager først hjem, ser det ud til. Lad os se, hvad der sker hjemme i lejligheden, om de finder ud af noget. Okay. Dad gave this locket to Bonieri. That means it was important. And he was being targeted by someone with a Skorupi. Pikachu. That's who's responsible for my dad's disappearance. But who'd do such a- Tim, you need to calm down for now. We won't find any answers tonight. But still- We should get more information tomorrow when we go to GNN, okay? But for now, try to put it out of your head. Yeah. I guess you're right. You should get some sleep. A good detective also needs his rest, you know. I'll try to. Good night, Pikachu. Det kan være, at Mewtwo er god nok. Glæder mig til, at det kan være, at han føler, at han er blevet udnyttet eller sådan noget. Og Pikachu har lovet at finde ud af, hvem skurken er eller sådan noget. Det gætter jeg på, at det kunne være sådan noget. Kapitel 6. GNN. GNN. Den næste dag tog vi til GNN. Så på det tidspunkt, vi havde aftalt, at vi skulle være der. Ja, vel, ja. Så smadrede lige albuen nede i bordet. Ikke så smart. Don't do that. Så det her er GNN. Det er en ret stor bygning, hva'? Der er også sådan en, hørte jeg. Griner. Er det okay, hvis vi går igennem her? Okay, det er fint. Tak. Den siger, at den ikke lader nogen onde gutter komme ind. Det er godt at høre. Hvad siger du? Okay, godt vi mødes igen. Hey, kender vi den her gut? Det var et rimelig stort problem med PCL. Jeg var rimelig bekymret om dig. Ved du godt det? Han er den samme gut, som også var der. Tak for alting, du gjorde ved PCL. Jeg burde takke dig. Du er den, som løste problemerne, når det kommer til alt. Du gjorde et godt arbejde. Og jeg blev lige sendt herover til GNN den anden dag. Jeg plejer at blive her et stykke tid. Hvis der er noget, jeg kan hjælpe med, så lad mig vide det. Tusind tak. Okay, lad os komme indenfor. Hvad siger hun? Hvorfor står hun der? Hey, hvor har Mimikyu nu gået hen den her gang? Mimikyu? Ja, det er en af vores performer-pokémoner. Jeg kigger lige væk et lille øjeblik, og så gik den bare et eller andet sted hen. Vi har ikke så meget tid, før vi skal optage den. Jeg bliver nødt til at finde den hurtigt. Hvad for en slags Pokémon er Mimikyu? Det er en lille smule mærkelig, men den kan godt lide at klæde sig ud som Pikachu. Altså, ligesom Pikachu. Ja, åbenbart så er Pikachu meget populær der, hvor den plejede at leve. Så den troede, at den også ville blive populær, hvis den lignede en Pikachu. Okay, det er en lille smule mærkeligt. Ja, er det ikke det? Men den er så sød. Jeg er sikker på, at den bliver en stjerne en dag. Hvad for show er den skal være i? Det er et show, der hedder Pokémon Superstjerner. Superstar. Hvor forskellige Pokémoner viser deres færdigheder. Og så prøver at kæmpe om, hvem der er mest populær. Det lyder som en sjov show. Mimikyu må have været super glad for, at skulle være med på showet. Men jeg gætter på, at den blev rastløs og gik rundt og gik på opdagelse eller et eller andet. Pokémon Superstar. GNN er en lokal station, og den har en masse populære shows. Og jeg er sikker på, at den også snart får en masse opmærksomhed fra andre regioner, tror jeg. Det lyder som et tv-studie med momentum, som er på vej frem i hvert fald, siger han. Så vi skal simpelthen finde Mimikyu. Yes. Hey, hvordan kan vi hjælpe dig? Tim, hello! Oh, Mako. Amelia. Good to see you again. I sure hope we can help you out. Thank you for having us here. Sure. No problem at all. You know, would it be all right if we stop by the studio real quick? Mr. Clifford would like to say hi. Of course. Okay, så vi tilkalder lige noget hjælp her. Hvad siger dagen den anden dag? Yes. Velkommen til GNN. Den bygning kun brugt af GNN nærmest. Det er en masse plads. Jeg kunne næsten få vild her. Der er et kort lige herovre ved elevatoren. Please brug det, hvis du bliver fra vild. Du har en meget sød Pikachu. Ja, fortæl hende, jeg siger tak. Og vær sikker på, at du også fortæl hende også lige, hvor god detektiv jeg er. Tusind tak. Pikachu er også rigtig sød. Hey, det er ikke, hvad jeg sagde. Han er noget af en dame-gut. Ekans. Hey, du kan ikke slikke mig. Den ser i hvert fald sød ud. Er det for koldt her?
De har faktisk airconditionen på, og den er rimelig stærk. Det må være rimelig hårdt for Ekans. Ja, det ser ikke ud som, den godt kan lide så kolde temperaturer. Og den siger, at den gamle dame lærer den en masse tricks, og den godt kan lide at gøre hende glad. Hvad for en slags forhold er det? Stop med at stikke den tunge ud. Det gør mig bekymret. Hvad? Dufter du til mig? Og den dufter med dens tunge. Nå, hvordan dufter Pikachu så? Ligesom kaffe. Og det er måske derfor, du godt kan lide. Det er måske fordi, du altid kan lide at drikke kaffe. Jeg hørte et sted, at du godt kan lide, at når du spiser noget og drikker det meget, så kan man dufte det på dig. Og en sød Pikachu med en kaffearoma. Lækkert. Fedt nok. Er du en af dem, der skal til showet? Nej, jeg er faktisk for at møde nogen. Skal du være på en af showsene? Jeg er sammen med min partner Ekans. Jeg er stadig en smule nervøs, for at være helt ærlig. Det er første gang, vi nogensinde har været på tv. Undskyld. Hvad er det, du skal være del af? Ja, det er sjovt, hvor forskellige Pokémoner viser deres færdigheder. Min bedstemor sendte en applikation, og så kom jeg herind. Det er meget imponerende. Hvad for en slags færdigheder har Ekans? Den er virkelig god til at dufte ting, og kan se forskel på mange forskellige typer mad. Den må have en god næse så. Og det er jo så ikke næsen her. Det er en meget stille Pokémon, er det ikke det? Den har været på tv før, så måske... Den har aldrig været på tv før, så måske er den også lidt nervøs. Måske kan jeg hjælpe den med at gøre lidt glad. Hvad tænker du på? Please ikke skræm den, eller gør den sur, eller sådan noget. Hvorfor stoler du aldrig på mig? Det er en ret utrolig bygning, det her. De må gøre det ret godt her. Det ser ud som om, at det føles som om, det bare var et par år siden, hvor de havde finansielle problemer. Virkelig? Ja, de var en meget lille regional tv-studie, og de havde det ret hårdt med at lave penge. I hørte, at GNN gjorde alt, hvad de kunne for at komme ud af de røde tal. Det vidste jeg ikke. Det må have været ret imponerende, at de var i stand til at få hele kompagniet vendt rundt på et få år. Det lyder som om, at GNN virkelig har gjort det bedste ud af det bedste. Okay. Jeg håber ikke, der foregår noget skummelummelt her. Okay, lad os komme op til studiet. Ja, lad os bare gøre det. Let's go. Det minder lidt om DR, når man skal derind. So, let's go see Mr. Clifford. 23rd floor, right? Yeah. He said he'd be recording that music show. Okay. Lad os komme op og se, om der foregår noget snasket her. Og se, om vi kan finde en Mimikyu. Det kunne være supergrineren. Hvad siger hun egentlig til os? Indgangen til studiet er ved siden af Maiko. Det her, det er en etage, hvor vi har vores studie. Please, pas på, at du ikke går ind, hvor at dem, der er del af showet, er. Du kan sige, det kan du godt sige, men alt sammen ligner det samme. Jeg kan ikke fortælle, hvor vi er. Der er et kort foran elevatoren. Måske kan vi se på det, hvis vi forsvinder, eller ikke kan finde vej. Vi har vores cast hernede, som venter på at få tøj på. Please, lad være med at gå derned, okay? Og hun siger det samme igen to gange, griner. Var der et kort her, eller hvad sagde hun? Og Maiko står der. Ja, skal vi lige gå lidt på opdagelse her? Jeg føler, at jeg finder en Mimikyu. Hvad er det? Finder jeg en Mimikyu? Kom så, Mimikyu. Hvor er du henne? Vi burde nok ikke gå derind. Ej, vi finder nok ikke en Mimikyu endnu. Hej Pikachu. Hej. Det kunne være sjovt. Kan jeg give videre, om den kan lade sig om til noget andet? Ved I hvad? Vi stopper afsnittet her. Tusind tak, fordi I har set med. Som altid må I gerne efter et like, hvis I kan nå de 200 likes, bliver glad. Det her, det er Detective Pikachu. Og husk at skrive nogle spørgsmål. Vi ses alle sammen. Hej.